En af de store nyheder i år her på NRB, det er et helt nyt setup fra JVC. JVC kommer med to nye kameraer i 3CCD, en tredjedel tomme, både til skal vi sige, undervisningsmarkedet, universiteterne osv., og samtidig med kommer det også med et kamera, som kan bruges til produktion. Vi har lang tid gået og ventet på, at JVC de skulle komme med noget solid state baseret, og håbet på, at de ville vælge enten P2 fra Panasonic, eller S-by-S, som vi ser fra Sony, men som vi fik at vide, så ville de komme med noget, som var mere normalt, mere almindeligt, og som kunne bruges til priser, som næsten svarer til bånd. Og her har vi så det ene af kameraerne, jeg vil se GY-HM100, en 3CCD, en tredjedel tomme kamera, har her to SDHC-kort huller, og hvor vi kan optage alle former for SD og HD-signaler, næsten. Vi optager selvfølgelig 720p-formater, vi optager 1080i-formaterne, og bitraten er op til 35 megabit. Kodek ligger i en MPEG-2 QuickTime, hvilket medfører, at de filer, som er blevet optaget på det her kamera, kan tages og drages direkte ned i en Final Cut timeline. Så det bliver et elsket kamera for Final Cut og iMovie-brugere. Det er fuldstændig sikker på. Vi har alle de professionelle funktioner, som der er brug for. Tilslutninger for mikrofoner med balanceret lyd. Vi har en dejlig stor 16.9 monitor og en god søger. Og har mulighed for at bygge det her kamera ud med P+S35 filmteknologi, så det også kan bruges til filmbrug. Da vi selvfølgelig optager 23-98, 24p, etc. etc. Jeg vil se, når jeg ser ikke med en knopskydende af gangen, der skal mere til. Så her har vi den næste baby, kaldet jeg vil se GY-HM700. Dette kamera er med uskiftelig lens, med mikrofon, med viewfinder og med en stor, ny, dejlig søger, som vi har fået her, eller monitorpanel. Kameraet kan bruge Canon optikker, Fujinon optikker er de store efterhånden program, som er på markedet til dem. Og dermed kan man også bruge rigtig zoom, servokontroller, fokuskontroller og hvad det ellers skal bruge. På det her kamera har vi selvfølgelig HD-SDI ud, så man kan optage direkte til andre forskellige ting. Men vi kører igen med vores 35 megabit QuickTime MP2 format på SDHC-kortene. Her har vi alle de vigtigste tilslutninger, der skal bruges, sådan at det kan bruges i studiesammenhæng. Man kan sætte behind controls på det, og vi har alle de funktioner, som man normalt har brug, er ført ud her. Således at man skal ikke i et eller andet menuræs for at finde sin colorbar eller andet. Vi har en skulderpude på, som er forskydelig, som gør, at det her bliver et skulderkamera, men i en lette ende, som kan bruges til virkelig mange forskellige ting.